Her der samler vi jo varmen op. Der er 26.000 kvadratmeter solfanger, hvor vi varmer vores, vi pumper koldt vand herud på 35 grader, og så får vi omkring 65 grader tilbage igen til tanken. Der lagrer vi det så al den energi, vi får ind i løbet af dagen. Den kan vi ikke nå at bruge i løbet af dagen, så derfor lagrer vi den, sådan som vi har til varme om natten også. Så sommeren igennem, så har vi varme nok her til at forsyne byen i 10 uger i øjeblikket. Det her kan lynhurtigt tage 30% af CO2-udledningen ud ved at lægge et solarmeanlæg på. Med de mål, vi har for reduktion af CO2, så kommer vi også rigtig højt på agendaen, fordi det her det giver stort set ingen CO2-udledning. Man kan vælge at købe strømmen til pumperne fra vindenergi eller andet, og så er der ingen CO2 i selve driften. Så er der kun den CO2, der er udledt ved produktionen af solfangerne og bortskaffelse af den. Og sådan i runde tal, så går der et års drift med at tilbagebetale den CO2. Og anlæggene holder i cirka 30 år, så det er en rigtig god forretning, når vi vil lave grøn omstilling.